Hej. I den her video vil jeg introducere grundlæggende til punch needle. Og til at starte med, så er det her jo nålen, man bruger. Der findes forskellige slags, men det her lige den her, jeg har med i den her video. Jeg har lavet en anden video, hvor jeg sammenligner nogle. Så har man sådan en her ting, man bruger til at tråde det, fordi at i punch needle, der skal garnet op igennem hele nålen. Så det man gør, det er, at man tager ståltrådsenden af den her, stikker ind i det hul der, og så skal det ned i røret, så man ser, den kommer ud her i den anden ende. Så tager man sit garn, putter ind igennem her, og man behøver ikke tage det så langt igennem. Så trækker man forsigtigt op. Det er så også her, man kan mærke, om man har valgt det rigtige garn til nålen, fordi at hvis man ikke kan trække det igennem her, så er det altså for tyk garn, man har valgt til den nål, man har. Så har man lige sådan en garnende stikkende ud her, og så har man garnet fra nøglet siddende fast i den her side. Og når man punch needler, så er det vigtigt, at man ikke har garnet alt for stramt, så derfor har jeg lige trukket et stykke ud her. Den her garnende, der stikker ud her, jeg har måske været 6-7 cm, kan man se, det er også det, man bruger til det her en anden farve, jeg har lavet. Så hænger de her garnender her, for at man ikke får dem trukket igennem stoffet, så er det godt lige at have nogle centimeter. Det man så gør, når man punch needler, det er, at man stikker sin nål igennem stoffet. Så det er også vigtigt, at man har valgt det rigtige stof til nål og garn. Og så får man lavet de her lykker på den ene side, og de her flade sting på den anden side. Og nu er det noget ret tykt og groft garn, jeg har, så det bliver nogle rimelig sådan tykke lykker. Og det varierer selvfølgelig afhængig af, hvad man arbejder med. Det kan være en god idé at markere ydersiden af det mønster, man skal lave først, og så bagefter fylde ud. Det man så gør, det er, at man stikker den spidse ende af nålen forsigtigt ned i stoffet. Man holder nålen lidt sådan på skrå, hvis man ser det her fra siden, og så stikker man igennem stoffet. Så kan man se, så kommer nålen ud med garnet her. Og når man så trækker den tilbage, så skal man ikke lige holde på den der garnting her. Så bliver lykken siden af bagsiden, og så flytter man det en lille smule hen over stoffet, men ikke løfte op. Så stikker man ned igennem igen. Trækker den ud, og så lader man den bare glide hen over stoffet, uden at løfte den op, fordi så får man trukket garnet ud gennem hullet igen. Det vil man ikke. Og så afhængig af, hvor tyk garn er, så skal man sådan lige flytte lidt længere eller lidt kortere, men det er sådan lige et par millimeter, man flytter. Og så følger jeg bare ydersiden rundt her, og så ser jeg, stikker forsigtigt den spidse ende af nålen ned først. Og så når man er op og ned af en anden farve, skal man lige være opmærksom på, at man ikke får stukket igennem de lykker, der er i den anden farve. Sådan noget. Men så kører man faktisk bare rundt sådan her. Og man skal hele tiden sørge for at have garnet på bagsiden. Det er det jo her, når jeg stikker spidsen først, så løber det her bagved. Så jeg er nødt til ligesom at flytte den her vej fremad, fordi hvis jeg gik den modsatte vej, så ville jeg gå ned i garnet. Så spidsen først. Og fremad rundt her langs kanten, og når jeg så havde fyldt det her ud, så fylder jeg det indeni ud. Så det her på mit arbejde, så er det her bagsiden, og det her om forsiden. Men der er jo nogen, der gerne vil have de her flade sting, så vil det her så være forsiden, og det her om bagsiden. Det er lidt forskelligt af, hvad man går efter. Og længden på de her lykker afhænger af, hvor lang den nål, man bruger, er. Så det var sådan lige det grundlæggende punch needle teknik. Tak fordi du så med.